Hey tøser. Og hvad laver I? Tager de døde fluer over cyklen. Ja. Hey, Carl Emil. Eller August, undskyld. Lad mig lige kigge her ind i kameraet. Ikke så tæt på. Ikke så tæt på. Det er lige underligt, der er sådan nogle, altså, hvordan dannes de der sandbaner? Jeg kan lige finde det. Er det strøm? Det er det vel.